Red Bull Mit Kvarter. Fra gaden til scenen. Det er din chance for at vise, hvad du kan. Har du det, der skal til for at få en hjernedød pladekontrakt hos Mufti Records og Universal? Så løft røven, for det ørevoks ud og hør godt efter. Red Bull Mit Kvarter er din platform for at komme ud med ilden herude i junglen. Vi skal finde den varmeste stemme og de hårdeste bars fra kvarteret. Det kommer til at foregå sådan her. Igennem Instagram auditions finder vi 12 friskpressede talenter. Du kommer igennem et bootcamp forløb med gadens køligste producer. Så er du klar til at stå på scenen i enten Aarhus, Odense eller København. Publikum og dommer afgør, hvem der har lagt det varmeste kvarter og går videre til det grand final på Distortion i København. Løber du med sejren? Så er pladekontrakten din. Let's go! Hvis du har det, der skal til, så kan du lægge en audition ind til os fra nu og hele februar. Ved at uploade en video på Instagram og smide hashtag RedBullMitKvarter på den, eller så slide os en DM med den video, du har til Instagram-profilen RedBullMusic.dk. Come on! Woo! Vi ser frem til at høre lyden af dit kvarter. Har du ilden, eller har du skraldet? Red Bull Mit Kvarter, fra gaden til scenen.